Jeg hedder Kim, og jeg er snart 45 år. Og jeg bor i Thylejren, og jeg har valgt at bo her, fordi der er en vis form for frihed her, som jeg godt kan lide. Og jeg kan ikke indordne mig under systemerne. Og derfor er jeg nødt til at være her. Vi har været pisse dogne hele sommeren, ikke? Og har holdt fester og taget på ferier og været ved stranden og sådan noget. For det er jo alt det der, det er noget, vi allerede har planlagt, der skulle have været foregået i sommer. Men nu kommer regnen og vinteren, ikke også? Så nu er der ikke nogen vej tilbage, kan det bare ske. Jeg synes, det er luksus, at man kan gå ud og dreje på en vandhane ude i mit køkken, ikke også? Og så er der vand, ikke? Og om ikke ret lang tid, så er der også en hel køkken, ikke også? Med vask og det hele, hvor jeg kan stå og vaske om morgenen og sådan noget, så jeg ikke bare skal stå med en vaskepælge og svine det hele til, ikke? Det synes jeg er luksus. Det gode er, at der er så meget natur her. Man kan klatre i træer, det er der ikke rigtig i byen. Og der er også masser af plads. Altså, hvis man har et lille hus ude i en eller anden lille by eller sådan noget, så den kan godt være, der er en have, men den er jo ikke særlig stor i forhold til det her. Der er også mange, der siger sådan, og i lejren, så er der bare beskidt og ulækkert. Altså, men rent faktisk har det aldrig været herude.